Teambuilding er ikke bare en investering i dit team, det er en investering i fremtiden for din virksomhed. Og hvor bedre at foretage denne investering end på Sjælland, en destination, der byder på mere end blot naturskønne landskaber. Her får du adgang til førsteklasses konferencefaciliteter indlejret i kulturel rigdom og naturlig skønhed. Forestil dig at løse virksomhedens mest komplekse udfordringer i elegante mødesale på en historisk herregård. De idylliske omgivelser og udsigt til rolige landskaber er ikke bare en visuel belønning, men også et værktøj til at frigøre mental kapacitet. Sammenlignet med de indskrænkede rammer af et traditionelt kontor, det er som at trække vejret for første gang. Og det stopper ikke her. Udforsk skovene i Nordsjælland, deltag i orienteringsløb på stranden på Marienlyst eller udnyt de store skovområder til at styrke samarbejdet gennem udendørs aktiviteter. Her bliver naturen din medspiller, og landskabet bliver en lærer i teamdynamik her. Så næste gang du planlægger en teambuilding-session, vælg Sjælland. Her kombineres højkvalitets konferencefaciliteter med en unik og inspirerende baggrund. Det er her, rammerne er sat for det ultimative inden for teambuilding, der ikke bare bygger teams, men skaber legender. Kom og oplev, hvordan den rigtige lokation kan transformere din virksomheds fremtid. Dette er ikke bare en aktivitet, det er et eventyr i lederskab, samarbejde og innovation. Vælg Sjælland og gør din næste teambuilding til en uforglemmelig oplevelse.